Goddag, mit navn er Sigrid Sokkestrup. Jeg er sundhedsplejerske. Jeg vil fortælle om, hvilke konsekvenser det kan have for børn at vokse op i en risikofamilie. Hvordan er det at være et udsat barn i et rigt land som Danmark? Hvis vi for eksempel tager et kig på fattigdom i Danmark, ved vi, at der findes familier, som har meget få penge til at få en hverdag til at hænge sammen. For eksempel familier på kontanthjælp, hvilket jo også er gældende for Eas far i vores case. Det sætter sig varige spor på de børn, der vokser op i de familier. Nogle gange gode spor, men mest barske spor. Det er hårdt at leve et liv med afsavn. Alting vender ligesom hele tiden den forkerte vej for de børn. De går i aflagt tøj, de er outdated og er altid en lille smule bagud. Det rammer dem, at de for eksempel ikke kan fortælle om noget fra deres sommerferie, når deres kammerater fortæller om rejse til udlandet, skiferie, badeferie med mere. Og det rammer dem, at de ikke kan holde fødselsdag, give en gave til kammeraterne eller komme med på lejretur eller fritidsaktiviteter. Det, der sker med de børn, er, at de kan få et lavt selvværd. Lide af tristhed, depression, blive mobbet eller har svært ved at koncentrere sig og få dårligere skolepræstationer, fordi deres energi går med de helt forkerte ting, for de har rigtig mange bekymringer. Mange af dem tager store hensyn til familien. De kan finde på at sige, at de ikke er sultne, selvom de går rundt med et stort hul i maven. De synes, det er synd for mor, at der ikke er mad på bordet, og at der ikke er penge i familien. Børnene i de familier tager typisk et meget stort ansvar for, at familien klarer sig igennem, og det betyder samtidig, at de ikke stiller krav på egne vegne. Børn er altid loyale over for deres forældre, uanset hvad, og de er sikre på, at deres forældre gør alt, hvad de kan for at få enderne til at hænge sammen. Så de mærker typisk ikke deres egne behov. De siger ikke deres egne behov højt. Forældre i disse familier er ofte også stille forældre, der prøver at klare sig igennem uden alt for meget opmærksomhed. Og alt det fører videre til, at børnene let bliver ofre for mobning blandt andet. Nogle børn bliver meget udadreagerende. Andre, og det er typisk piger, tager et meget stort ansvar på sig for små søskende, for mad på bordet. Nogle af dem tager måske i virkeligheden også et større ansvar på sig, end børn i den alder burde gøre. Livet i en familie uden mange ressourcer kan dog også lære børnene noget, som de kan bruge i deres liv. Give dem en form for robusthed. Hvis man ser et par generationer tilbage, så var det jo ikke ualmindeligt at have det ansvar i en ung alder. At man kom ud af tjene, når man var 14 år gammel, eller man tog del i det hjemlige arbejde. På sin vis er det jo faktisk super sejt, at man kan lave middagsmad til familien i en alder af 14 år, og måske med få midler. Det kan være med til at få selvværd til at stige, at man kan se, at der er behov for en. Forskellen fra dengang til nu er dog, at dengang var det helt almindeligt at komme ud af tjene i en ung alder. Nu om dage er det ikke almindelig praksis, at man som 14-årig skal agere, som om man var voksen og påtage sig det fulde ansvar for sig selv eller for familien. Fakta er, at børn i fattigdom mangler muligheder for de materielle goder, som deres kammerater har. De lever et hårdt liv og bærer større byrder på deres skuldre, end de burde. Ja. Ifølge statistikken er antallet af udsatte børn mere end fordoblet på bare et år, altså fra år 2013 til år 2014. Denne statistik og samfundsforholdene generelt er vigtig viden for en pædagog at kende til, da pædagogen helt sikkert vil møde udsatte børn og familier i pædagogens arbejde. Derved er det vigtigt, at pædagogen kender til, hvilke muligheder der er. I Gravesens tekst om opvækstvilkår og livsbetingelser kan vi læse om Danmark som et velfærdssamfund, hvor økonomisk omfordeling, altså via skatte- og momssystemet, sikrer alle borgerne en række velfærdsydelser. For eksempel gratis skolegang, SU og gratis læge. Man kan også få økonomisk friplads til daginstitution. Den økonomiske friplads
er en indkomstreguleret velfærdsordning, som sikrer, at familier med lavere indkomst har råderum til at få deres børn passet i dagpleje, vuggestue, børnehave, SFO og med flere. Og således kan de også få del i de pasningsmæssige, sociale og pædagogiske fordele, der er forbundet med det. I dagtilbudsloven fremgår det af paragraf 1.1, at formålet med denne institutionstype er at fremme børn og unges trivsel, udvikling og læring. Og videre i punkt 2, at dagtilbuddet skal give familien fleksibilitet og valgmuligheder. I forhold til børns forskellige opvækstvilkår og livsbetingelser er punkt 3 i paragraf 1 nærliggende, i det loven her skriver: Dagtilbuddet skal forebygge negativ social arv og eksklusion ved, at de pædagogiske tilbud er en integreret del af kommunens samlede generelle tilbud til børn og unge, og at den forebyggende og støttende indsats over for børn og unge med behov for en særlig indsats. Herunder børn og unge med nedsat psykisk og fysisk funktionsevne. Det er herfor yderst relevant for en pædagog at kende til dagtilbudens forskellige love og paragrafer. Alene paragraf 1 siger meget om, hvor vigtigt dagtilbuddet og derved pædagogen er for det enkelte barn. Set ud fra statistikken må pædagogen derfor have en væsentlig og ret vigtig rolle i forbindelse med den tidlige indsats og underretning. Og det er jo fordi, at det oftest er familier med de 0-5-årige børn, som får familiehjælp. Da EA's børnehave får indsigt i, hvad der sker, er det vigtigt, at de reagerer med det samme. Omsorgssvigten kan have alvorlige konsekvenser for EA's udvikling og for hendes voksenliv. I denne situation træder den skærpede underretningspligt i kraft. EA har været udsat for fysisk overgreb. I forhold til proceduren omkring underretningen kunne vi se fordel i, at institutionen havde en specifik handleplan, så der aldrig er tvivl om, hvordan situationen gribes an. Der skal indkaldes til møde med EA's far og indhente samtykke til at sende underretningen. Opnås der ikke samtykke, skal underretningen indsendes alligevel. Når den er indsendt, afventes sagsbehandlerens kvittering, og så starter den børnefaglige undersøgelse. Her vil der især være fokus på områder som familieforhold, sundhedsforhold, udvikling og adfærd. I forhold til udvikling og adfærd har pædagogerne en rolle, i det de kan beskrive de situationer, hvor EA udviser den typiske adfærd. Vi kan også bidrage til sundhedsforholdene med oplysninger om blå mærker, f.eks. billeder af dem. Og vi arbejder altså her tværprofessionelt sammen med f.eks. socialrådgivere, psykologer, ergoterapeuter osv. Vi har også en rolle i handleplanen, som sagsbehandleren udarbejder for EA efter den børnefaglige undersøgelse. Som pædagoger skal vi holde særligt øje med EA's trivsel og udvikling. Vi skal være med til at vurdere, om EA udvikler sig positivt eller negativt. Iagttagelse bliver derfor vigtigt for denne vurdering. Pædagoger anvender som minimum 3 forskellige C-teknikker, når de iagttager med fokus på barnets trivsel. Det vurderende blik, hvor pædagoger undersøger børnenes kroppe og adfærd med henblik på at vurdere eller klarlægge udvikling, trivsel og læring, ud fra en tænkning om, hvad man forventer af børn. Det er en teknik, som er typisk, når man skal evaluere, dokumentere eller observere. Det skuende blik anvendes på legepladsen for eksempel, hvor der skues med det formål at holde opsyn eller orden, eller for at kunne trøste og give omsorg til børnene. Det kropslige øje er en betegnelse for et alternativt sanseorgan. Her sanser eller ser man med afsæt i hele kroppen, og det er sansereceptorer. Børns kropslige signaler på trivsel opfattes ved anvendelse af det kropslige øje.
når pædagoger afkoder det, de sanser i forhold til egne erfaringer, forventninger til den ideelle barnekrop. Hvordan ser man så, om børn trives? Jo, det ser man på, at barnet har utvetydig kommunikation, hvor det frit smiler, ler, opsøger kontakt og tør kaste sig ud i noget nyt. At barnet for eksempel er engageret, fordybet, legende og deltagende. Det udviser synlig og utvetydig glæde, som pædagogerne kan genkende. Det har lyst og udviser lyst og kompetencer til at interagere med de andre børn og voksne i børnehaven. Det kan ikke undgås, at Ea vil blive præget af sin opvækst hos faderen, og det vil komme til at påvirke hendes adfærd som voksen. Men som Bourdieu hævder, er vores kapitaler påvirkelige for forandring, især af de ydre omgivelser. Når vi som fagfolk handler på omsorgssvigt, viser vi hermed Ea, at der findes andre værdier og valgmuligheder, end dem, der repræsenteres i hjemmet. Vi kan være med til at påvirke Eas sociale kapital ved at tage hånd om hendes sårbare situation og skaffe hjælp til familien. Målet er at give Ea gode sociale ressourcer til at kunne klare sig i f.eks. uddannelsessystemet og senere i arbejdslivet. Men hvis denne tidlige indsats skal have en effekt, er det ikke gjort med at sætte fokus på pædagogens arbejde med børnene. De udsatte børns vanskeligheder hænger sammen med den familiemæssige baggrund, og derfor giver det mening at inkludere forældrene i det pædagogiske arbejde. Den tidlige indsats er selvfølgelig først og fremmest vigtigt af hensyn til barnets og dets videre livschancer, men det betaler sig også af hensyn til samfundsøkonomien. Samfundet får nemlig pengene flere gange igen, hvis det investerer i børnene tidligt i deres liv.